er blevet 12:28, så jeg kan simpelthen ikke tillade mig at sige godmorgen, venner. Men velkommen til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Grunden til, at klokken er blevet så mange, før jeg lige tager mig sammen til at sige hej til jer, er fordi et, jeg har brugt formiddagen på at arbejde, og det var lidt af et cirkus, men det kan jeg lige få en nærmere forklaring på senere. Og to, så skulle jeg også lige have løbet mig en tur, som jeg lige er kommet tilbage fra. Det er derfor, jeg ser en smule vindblæst ud, og måske også er lidt rød i hovedet. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det skulle simpelthen klares tidligt i dag, fordi jeg har planer i eftermiddag / aften. Jeg skal mødes med min gode veninde Mia Friis, fordi hun har fået gallepremiere billetter til en musical. Og så spurgte hun, om jeg vil med, og det ville jeg selvfølgelig gerne. Og så har vi aftalt at spise noget mad inden, så det skal nok blive virkelig, virkelig hyggeligt. Det glæder jeg mig til. Det er på musicalen Jersey Boys, og jeg kender faktisk en af dem, der spiller en af hovedrollerne, Søren, dejligt menneske. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Det glæder jeg mig til. Og derfor vil jeg hoppe i bad nu. Så skal jeg have mig en tøjkrise. Jeg skal også lige have mig noget frokost på et eller andet tidspunkt. Og ja, der er tænkt til sin tid. Badet må være det vigtigste lige nu. Måske I kunne fornemme det, mens jeg spiste, men grunden til, at min arbejdsproces blev gjort en lille smule sværere her i formiddags, var, at min faste, eller sådan den computer, jeg normalt bruger, stod fuldstændig af. Den lukkede bare ned, og derfor så kan jeg simpelthen ikke bruge den til at arbejde på, og jeg har været nødsaget til at finde min gamle frem. Som nærmest ikke kan kategoriseres som værende funktionel. Altså sådan, tastaturet på det virker ikke, så jeg bliver nødt til at have et separat keyboard connected, og så skal jeg sidde og bruge musen sådan her, og ja, det gør min arbejdsproces lidt langsommere. Men i det mindste kan jeg stadig arbejde, og det er jo et kæmpe plus. Så det vil jeg lige gøre en lille smule, inden jeg begynder at gøre mig klar. Jeg tror, jeg har fundet et outfit, og så leger jeg lidt med tanken om at tage ind til byen lidt tidligere, fordi jeg kom i tanke om, at jeg har et gavekort til Magasin, og normalt så bruger jeg bare Magasin i Fields, fordi det ligger relativt tæt på, hvor jeg bor. Og den inde i byen har bare nogle gange nogle andre ting, og så føler jeg også, at den er væsentligt større, så det kan være, jeg gør det. Jeg venter lige og ser, hvad Mia hun finder ud af i forhold til, hvornår hun tager afsted, og så må vi jo se, hvornår det hele bliver. Det skal nok blive hyggeligt uanset det. Okay, venner, det endte faktisk med at tage væsentligt længere tid at arbejde, end jeg lige havde regnet med, fordi, som I så tidligere, så er teknikken ikke helt med mig i dag. Så lige nu er der kun halvanden time til, at jeg skal mødes med Mia, og jeg kommer derfor ikke til at bruge 100 år inde i byen. Men jeg har et par ting, jeg gerne vil, og så må vi se, om det gavekort til Magasin sådan er noget, jeg når i dag, og ellers så kan det være, jeg når det i morgen eller et eller andet, så kan vi altid blokke videre der. Men i hvert fald, så har jeg fået arbejde, som sagt. Jeg har fået lagt noget op, og det er også lykkedes mig at finde et outfit. Valget faldt på en pink blazer fra Mulier, en almindelig hvid t-shirt og et par sorte jeans. Og det tænker jeg var sådan rimelig casual, men stadig sådan fint nok til at have på til en gallepremiere. Giver det mening? Men nu vil jeg tøffe ind mod byen, det er hvad jeg kan nå, og så skal jeg mødes med Mia og spise noget mad, og forhåbentlig se en god musical. Venner, strøget er proppet af mennesker, hvilket jeg jo sådan set kunne have sagt mig selv, eftersom jeg steg af metroen klokken 4, hvor alle mennesker har fri og rush hour og lighted and down. Men jeg fik købt 2 t-shirts i New York, som sådan var på toppen af min to-do, så det er jo perfekt. Og nu er jeg på vej hen til Delle Valle, hvor jeg skal mødes med Mia, for hun skulle gerne være der lige om lidt, hvis alt går som planlagt, og det håber jeg lidt, det gør. Hello, friend. Jeg ved ikke, om jeg lige skal gå herhen og snakke, så vi kan. Skal jeg blive stående? Ej, hvor lækkert de har skrevet, hvad man skal. Jeg tror bare, at jeg tager et billede af min taske. Ja, tager du et billede af din taske? Så viser jeg lige vennerne, at det er denne her aftendeal inde i Delle Valle 18, vi er gået med. Så vi skal op og have et buffet. Bliver det godt? Ja, men det er noget helt. Det er første gang, jeg bruger den. Åh, oh, wow. Så altså. Der er premiere på flere punkter i dag, hva'? Ja. Hallo. Så lidt flødekartofler, frikadeller, nuggets. Jeg føler, at din er meget pænere end min. Min er meget gul. Din ser sund ud. Og vand. Et plastikglas. Kan du ikke? Ej, sjovt. Du vil gerne tage et billede. Det skal du så have lov til. Vi er blevet færdige med at spise. Det ved jeg ikke, om I kan finde mine damer her. Og det er faktisk allerede ved at blive mørkt udenfor. Så jeg ved ikke, hvad jeg vil sige med den sætning. I hvert fald så er vi bare over mod Tivoli, hvor musicalen den bliver spillet. Se lige, hvor fint det er. Mia tager lige et billede der. Det skal hun have lov til. Det vil jeg også. Vi kan ikke lægge det samme op på Instagram. Jeg venter.
bliver spændende. Det kan jeg mærke. Det er bare pisse hyggeligt. Jeg kan vide, hvor lang tid det egentlig tager at pynte op. Det er jeg ikke sikker på, jeg har lyst til at vide. Wow. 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 Ej. Oh, den lukkede. Fik jeg ikke det. Jeg stalker alle skuespillerne i pausen, eller? Ja. Tak for i dag, ven. Tak for det. Vi ses. Kom, kom. Skriver du hjemme? Nej, jeg skal snakke med hjemme. Jeg snapper. Hej. Det er faktisk ved at være et par dage siden, jeg var inde og se musical med Mia. Jeg har bare haft så travlt her det sidste stykke tid og så mange ting at se til, at jeg slet ikke nåede at få afsluttet vloggen. Og så tænkte jeg, at i og med, at jeg skal ses med Mia i aften også, så kunne jeg jo passende tage jer med der, så vi fik en ordentlig afrunding på det hele. Jeg skal til at lægge noget makeup lige nu, fordi jeg, som sagt, skal mødes med Mia om et par timer, fordi vi skal ind og se noget stand-up. Vi skal ind og se en komiker, der hedder Peter Werner, som vi fik øjnene lidt op for, da vi sammen var inde og se en stor aften med Simon Talbot. Der var han en af dem, der optrådte. Og han var virkelig, virkelig sjov. Og så vi, at fordi der er en comedy festival her i København i den her uge her, det er efterårsferie, mens jeg sidder og snakker og filmer den her video her, så kunne man få sådan en masse billige billetter til en masse forskellige komikere. Så vi skal ind og se en time med ham i aften, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Det er altid mega hyggeligt at være i selskab med Mia, og forleden var ikke en undtagelse. Det var en kæmpe succes, og de var sygt dygtige, dem der lavede musicalen. Og generelt synes jeg bare, at det er super fedt at opleve en masse ting live. Jeg sådan elsker at gå i teater og se en masse forestillinger og bare opleve ting med folk, jeg holder af. Men ja, nok snak. Nu vil jeg skynde mig og få puttet noget makeup i ansigtet, så jeg lige kan få luftet min hund. Og ja, så beklager jeg, at jeg ikke lige har haft tid til at opdatere noget før, men hvis man er interesseret i sådan at følge mere med i mit sådan daglige liv, så vil jeg anbefale jer at hoppe ind og følge mig på Instagram. Der er jeg lidt bedre til at poste. Det går lidt hurtigere, det er lidt nemmere for mig, når jeg har travlt i hverdagen og sådan. Så hop derind, hvis det er, og så tænker jeg bare, at vi snakkes ved, når jeg engang har fået lagt min makeup. Så venner, jeg har fået lagt makeup, jeg har fået luftet Max, og jeg har fået valgt mig et outfit. Det er bare en sort t-shirt, en ternet blæser og et par helt almindelige jeans. Og nu skal jeg ud af døren, hvis jeg skal nå det hele til tiden, og det skal jeg. Så afsted med os, så vi kan komme ind og se Peter Werner, han er grineren, og bruge noget kvalitetstid med søde dejlige Mia. Hej. Hej ven. Igen. Hej igen, ven. Det er spændende. Jeg glæder mig. Ja, også mig. Så jeg får det sjovt. Endelig! Jeg er kommet hjem fra en sindssygt dejlig aften med Mia, venner. Det var mega, mega griner. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg tænkte, det var en god idé at stille kameraet med, når man ikke må filme til sådan nogle shows. Men jeg kan forsikre jer om, at det var mega, mega hyggeligt. Og jeg kom faktisk ind ad døren samtidig som Futte, som har været til Simpa-prisen. Men før jeg sådan kom helt ind ad døren, så fornemmede jeg måske, at jeg var i Netto, for jeg har ikke fået noget sådan rigtig aftensmad endnu. Døren åbnede ved 6-tiden nemlig, så det var sådan lidt et spøjst tidspunkt i forhold til mad. Det var min indkøb en lille smule præg af. Altså, jeg har købt nogle pizzasnegle, så har jeg købt rundstykker, sådan en chokolade, halløj, og en masse af de her mørke proteinbarer. Og for det ikke skal være løgn, så har Futte fået en, hvad hedder det, goodiebag med hjem fra Simpa-prisen, hvor der også ligger en masse snacks. I, han har sagt, at jeg bare skal tage, så nu skal jeg fjerne noget makeup, og så skal jeg over på sofaen, og så skal jeg have snacks. Det kan jeg godt love jer for det er faktisk min første sådan hverdagsaften hjemme i den her uge. Ja, det er vel været 4-5 dage eller sådan noget, hvor jeg ikke har været hjemme om aftenen, og det er meget ulig Kat Absalonsen. Vi har fået os lidt mad, vi har fået set et par afsnit af The Office, og nu er vi hoppe i seng, så jeg vil sige tusind tak, fordi jeg fik med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den, om end den har været sådan et puh. Fordi det ikke har været alle steder, jeg kunne filme. Hvis jeg har set med indtil nu, så gå ned og skriv comedy ned i kommentarfeltet i anledningen af Mia, jeg var inde til show. Og så håber jeg, at du vil give den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonneret til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, hvis I gad at gøre det. Ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste vlog meget snart igen. Hej.